Kom ind i fondhallen. Få et glas. Ja, og vi siger tak. En nat på perronen, hvor du kysser mig farvel, og skriver tusind kys på ruden, og dine øjne siger, pas godt på dig selv. Vi ses igen, min ven. Ja, vi kan danse sammen hver for sig, selvom det ikke er ondt. Sammen hver for sig, selvom det gør ondt. Vi ses igen, min ven. Der var blomster i dit hår, der var blomster på din kind. Hør rosen lå i den blæsende vind. Den lille bæk, der risler, kan også gøre mig skør. Adam, Eva, hvor kærligheden i leg, og hjerterne, der skal den. De lader ligesom deres eget liv og levende, som i morgen tror på noget. Tror på noget, og hvor fik du ideen fra til den? Det var ideen og ideen, ja. Og var du henne, den nu var ganske lille.
stille, ingen tid til at lytte, ingen tid til pjat. Vi havde alt en ægte travl, vi var ingen skat, og der er noget, der er godt, der stikker. Noget, der er godt, der tur, men jeg er sikker på, at vi kan. Jeg ved, at du er organist hver dag. Det er korrekt. Men det, vi skal høre i aften, det er jo noget helt andet. Ikke så meget andet. Jeg laver jo ikke rytmisk musik i den forstand, som rytmiske musikere laver, for jeg er klassisk musiker. Jeg interesserer mig blot for det elektriske materiale. Og det er jo, det du spiller på, det er noget helt andet end en orgel, du har i kirken, ikke? Ja og nej. Ja og nej. En synthesizer efterligner akustiske instrumenter. Det her orgler har efterlignet andre akustiske instrumenter. Det har de gjort de sidste mange, mange hundrede år, så det er der i og for sig ikke så forskelligt alligevel. Du er godt tilfreds? Ja, tak. Og hvad skal vi høre? Vi skal høre et nummer, jeg har lavet for synthesizer, og det hedder Krystalregn. Vi glæder os. Værsgo, Heidef.